Har mig nogle dårlige billeder af mig. Det er selvfølgelig lidt, jeg pizza helt kæft. Nej. Sid noget frækt til kameraet, Olivia. Okay. Det er din tur. Det er din tur. Nej, det tror jeg så ikke. Det er din tur. Mikkel! Nej. Jeg skal du. Syng en sang. Nej, jeg skal ikke synge. Hold kæft, Anne. Det er bare... Åh, shit.